I sidste episode af Kongerne af Premier League, der stillede jeg jer spørgsmålet, om jeg skulle spille den næste kamp mod Liverpool i Carabao Cup'en, eller om jeg skulle simulere den. Der var altså mest stemning for, at vi spillede kampen, så derfor er det bare det, vi ligger ud med at gøre. Selvom jeg naturligvis ikke går alt for meget op i at vinde Carabao Cup'en, så er det selvfølgelig stadig vigtigt, at vi i hvert fald gør vores bedste for at vinde den. Og derfor har vi altså sat en stadig forholdsvis fornuftig holdopstilling her. Vi har selvfølgelig Cavaliere på mål, starter altid cupkampene for mig. Vi kører igen det her lidt mærkelige forsvar, hvor vi har Emerson på højre bakken og spiller Kurt ind på midten sammen med Miranda. Alexander Kø på venstre, venstre bakken der. Kante selvfølgelig, altså jeg ved ikke hvordan han stadig ikke er træt. Altså han har spillet næsten samtlige kampe for os. Det er for sindssygt. Så har vi så Jorginho, Loftus-Cheek på de to midtbanen pladser foran Kante, og op foran kører vi altså Hazard, Dembélé og Timo Werner. Så igen, sådan en selvfølgelig lidt blandet holdopstilling med en stadigvæk rimelig, hvad kan man sige, solid startelver. Men nok snak, lad os bare komme direkte i gang med kampen. Ved du hvad, det er lidt heldigt, vi får den med der. Kan vi få den frem til Dembélé igen? Det kan vi faktisk godt. Trækker den med venstre benet Dembélé, og den går lige forbi målet. Ah, det er godt spillet. Ah, vi skulle have set ham noget før. Jeg tror faktisk, den der gik igen. Han står fuldstændig fri derovre. Jeg har set ham fri hele vejen igennem, men han er svær at lukke ned, når han står helt derovre. Det er godt nok heldig, at han ikke får med ud af den der heller. Bare ned i en gidende der, det får vi ikke lov til, så han står fuldstændig fri. Men også en meget svær afslutning. Alle sammen med bolden i hænderne, der bliver nok bare flot til halvleg, så man sparker den op. Det gør der ganske rigtigt også. Okay, første halvleg er slut her, hvor det har ikke været sådan de største chancer i nogen ender, synes jeg faktisk, det har været, jo okay, Mane havde lige den der ene der, men ellers har det været sådan meget bølget frem og tilbage. Jeg føler dog, at det er Liverpool, der sidder mest på den. Jeg føler, det er også der er på halene. Jeg føler faktisk også, hvis vi lige kigger på kampfaktorerne en gang her. Okay, jeg troede faktisk, at Liverpool ville have mere boldbesiddelse. Det har de så ikke, men de har til gengæld, ja, langt flere afslutninger. Jeg ved så ikke lige, hvor alle de afslutninger kommer fra. Jeg føler ikke, de har haft så mange. Okay, i hvert fald, en ting er sikkert. Vi bliver domineret her, føler jeg. Føler, vi har brug for noget nyt. Jeg føler, at Dembélé, han tilbyder simpelthen ikke nok. Sancho er meget mere eksplosiv, når jeg er ham, men så jeg ved, eller måske burde vi faktisk, ved du hvad, vi kan også gøre sådan her, fordi Hazard har vi mere brug for, at vi ikke kører ham helt død i hvert fald. Så hvis vi nu gør det sådan der, føler jeg, at det vil nok give mest mening. Og Werner, han har spillet forfærdelig kamp, for at være helt ærlig, så lad os egentlig bare lige få Higuain ind i stedet for. What? Hvordan tog Køber lagde du den der? Fra øjeblikket, da han skød den ind over, så den der. En redning af Caballero. Det er fuldstændig vanvittigt taget, det der. Lad os bakke til Liverpool her. Lidt under en time spillet. Der er meget plads derude til James Milner. Vi skal hurtigt ud på ham. Det kommer vi altså ikke. Nej, det er løgn, det der. Oh my god, for fuck's sake. Okay, det er fuldt fortjent, at Liverpool kommer på 1-0 her. Det er slet ikke det. Det er måden, det sker på. Jeg ikke kan lade være med at grine lidt af. Lad os bare lige se den der igen. Vi kan godt spille det der. Ja, der er ikke så meget, jeg kan gøre. Så rammer han stolpen, og så bolden falder for bogstaveligt talt for hænderne af Caballero. Det han gør, det er, han gør sådan her. Mens bolden den ruller sådan her. Kvarter tilbage af kampen her, og ja, ved du hvad, jeg er så lidt spidt omkring den, ikke? Fordi på den ene side, så selvfølgelig vil jeg gerne skabe et resultat her, det er også fordi, det er mod Liverpool, altså et andet stort hold, kan man sige, så det er vigtigt for os, at vi går ud og leverer en god præstation, men på den anden side, altså så gør det mig ikke vanvittigt meget, for det første at tabe kampen, fordi så kommer vi, altså så ja, det er bare Carabao-koppen, og et eller andet sted, vi har et mega presset, altså I har selv set, hvor, altså bare sig, hvor trætte alle mine spillere er. Selv min bænkspiller er helt smadret, Christensen, og selv Gilmore, der ikke engang er førsteholdsspiller, selv han er træt, og det beviser bare lidt, altså hvor pakket vores kampprogram er. Så derfor gør det mig ikke så meget, at vi kan undgå de her ligegyldige Carabao-kamp-kampe, og plus, hvis vi taber nu, i stedet for at gå efter udligning, så skal vi heller ikke ud i en forlænget spiltid. Hvis vi skal ud i en forlænget spiltid, så får vi først problemer. Så altså, ved du hvad, vi smider sgu bare en som Scott ind, og så sagde vi, altså, ved du hvad, hvis han kan gå ind og levere en fin præstation, så er det fint. Vi prøver at se, hvad der sker. Ved du hvad, det er Scott, vi lige har skiftet ind. Hvorfor ikke? Scott igen? Okay. For afslutningen er sted, men for ellers så er jeg ikke mere ud af det. Måske gør vi her i stedet for. Jorginho med bolden.
Afslutningen. Ja, okay, jeg ved ikke, hvorfor han sådan skyder på den måde. Jeg vil gerne have haft en lidt mere følt bold. Sancho med bolden her. Øj, hvor er han træt med indlægget. Ja, vi har den sgu endnu. Prøv igen. Endnu en gang her ind til skot. I don't believe it. Jeg sad og overvejede at joke med, da jeg skiftede ham ind. Jeg synes godt, at han går ind og scorer nu, så vi skal forlænge spilletid. Det er bare sådan, jeg vælger at skifte vores yngste, dårligste, altså I ved, hvad jeg mener. Jeg vælger at skifte den spiller, end jeg mindst forventer at gå ind og ændre kampen. Så går den spiller ind og ændrer kampen. Oh my god. Well, okay. Altså, hey. Den står i det nu. Vi er back in the game. Ja, lige præcis. Oj, Jadon Sancho. Sig en bold ud til ham. Sancho trækker ind i banen. Afslutningen. Ah, der mangler lige lidt. Well, der bliver flyttet af fuldtid her. Vi skal altså ud i forlænget. Goddammit. Hvis vi i det mindste skulle have scoret, kunne vi så ikke have vundet kampen, så vi havde undgået det her. Fordi det her er mareridtscenariet. Oh well. Lad os se. Oh, vi går. Ja tak. Vi går. Jeg skulle lige til at sige, kan videre mening går direkte i straffesparkskonkurrence. Jeg kan bare komme. Det gør vi heldigvis. Thank God for det. Fordi så slipper vi for at skulle, ja, bruge endnu flere kræfter. Okay, fint, vi går direkte til straffespark. I'll take it. Fabinho simpelthen ligger ud. Okay, Cabaleto ind på mål. Vi ved, han er god til de her straffer, og han tager den første. Eller, altså, jeg tager, det er mig, der vælger, hvor han skal kaste sig ind. Men you get it. Jorginho kan vide, om jeg har aldrig prøvet at tage straffespark med Jorginho. Kan vide, om han laver sådan en hop, han laver i virkeligheden. I hvert fald, vi får så plejer at være sikkerheden selv. Og det er han også i spillet her. Let's go, Jorginho. 1-0 til os. James Milner stepper op her. Vi bliver stående i midten. Ah, okay. Sætter nu i siden. Ret køligt sparket. Dembélé er det den her gang her. Med venstre skøjten. Løber til den. Det er skidt sparket. Alisson tager den. Og der står altså 1-1 nu. Så er der løb til bolden her. Stopper lige op en gang. Og wow, de sætter den godt, den her. Hold da op. Okay. 2-1 til Liverpool. Vi skal udligne her. Higuain løber til bolden. Og sparker den. Puha, det var ikke godt spark, men vi får udlignet. Er du gal? Et Terry Martin skal tage her. Hold da op. Løber til bolden her. Og Caballero, han får en stærk venstre hånd på. Og vi kan altså komme foran igen her. Azpilicueta. Ikke den mest sikre sådan sparker. Han plejer faktisk at sparke for os i virkeligheden. Og det går godt, og det gør det også i spillet her. Hvis vi tager den her bold her, eller hvis vi tager det her skud her fra Zego, som simpelthen er skiftet til Liverpool nu. Hold da op, second signing. Hvis vi tager den bold her, eller det skud her igen, så vinder vi kampen. Og Caballero, well, okay. Det havde vi så ikke brug for, fordi Sego sparker ved siden af selv. Det fortjener dab. Caballero, altså i virkeligheden ved vi, at han er rigtig, rigtig god at have inde på stregen, når modstanderen skal sparke straffespark. Og igen viser han det her, redder altså 2 ud af Liverpools 5 skud. Vælger faktisk også den rigtige side der, så selv hvis Sego er sparket inden for målrammen, var der en god chance for, at vi havde taget den. Så okay, vi vinder. Hey, I'll take it. Okay, mine damer og herrer, det her, det er nok indtil videre den allervigtigste kamp, vi har spillet hidtil i serien. Vi skal altså møde Manchester City på hjemmebane her, og vi kan lige hurtigt gå ind og se, på tabellen her engang. Vi ligger altså godt nok, foran Manchester City nu. Vi har de samme antal point. Vi ligger faktisk, altså prøv at se, vi trækker fuldstændig afstand fra Liverpool, Brighton, City og, United og Arsenal dernede. Så det er rigtig fint. Det ligner bare, at efterhånden, det bliver et kapløb mellem os og City om hvem der vinder Premier League. Og vi kan så se, som sagt, vi har lige så mange point som dem, men vi har en bedre målscore, derfor ligger vi over dem. Og så har vi altså også en kamp i overskud, det vil sige, hvis vi vinder den her kamp her, så kommer vi altså 3 point foran Manchester City, og igen med en kamp i overskud. Så det her, det er en must-win kamp. Derfor er det også lidt noget pis, at vi er nødt til at stille op med en fuldstændig fucked startopstilling her. Vi kan altså se, hvis vi bare lige tager den fra en ende af lynhurtigt. Kepa på mål, Sandro Emerson ved at sige, back selvfølgelig, Azpilicueta Christensen inden foran. Så har vi Kante, så kører vi Gilmore og Barkley på midtbanen sammen med ham. Og så har vi altså Hazard, Higuain og Sancho oppe foran. Så lad mig bare lige hurtigt gå over startopstillingen her. Først og fremmest, Emerson, han er død. Han er færdig. Og jeg er nødt til at acceptere, jeg er nødt til at starte med ham. Det jeg tror, jeg gør, det er, at jeg kører med ham måske lige en første halvlejs tid, og så kører vi nok Azpilicueta ud på højre bakken, og så sætter vi altså Miranda ind i stedet for Azpilicueta. Bare fordi, at det er sådan det, der giver mest mening, kan man sige. Fordi ellers, ja, vi er sgu lidt fuck lige der. Sådan er det. Vi kører til Gilmore og Barkley på midtbanen, fordi, ja, både Jorginho og Loftus-Cheek er
også ret smadret. Gilmore er jeg sgu blevet glad for. Jeg synes, han gør det godt de gange, han får spilletid for os. Og så har jeg altså også valgt at tage Scott med på bænken, fordi han scorede for os før jo. Så fair nok. Sancho får lov til at starte frem for Dembélé. Man kan sige, at de begge to er sådan lidt trætte. Dembélé er mere træt end Sancho selvfølgelig, men også fordi Sancho var ham, der lagde op til Scotts mål. Så han gjorde faktisk et fint den her sidste kamp. Derfor synes jeg, det er fint, at vi giver ham noget spilletid frem for Dembélé. Higuain, ja, giver sig selv. Werner spillede ikke en god kamp sidste gang, så derfor er det altså Higuain, vi starter op foran. Og Hazard, ja, det er Hazard. Nok om det. Det er altid til at komme i gang med kampen. Ja, ved du hvad, det er os, der ligger godt ud fra start her. Hold da op, Higuain allerede. Tæt på, vi kommer på 1-0 her. Det har været en drømmestart. Ja, lige præcis, det godt spillet. Higuain med bolden her for. En svinestreg af Otamendi. Så kender vi ham. Det er altid Otamendi med den der. Han får kun et gult kort for den dommer. Han skal ud med ham, væk med ham. Vi gider ikke se på det der. Igen, som jeg siger, det er Otamendi i nødskal, det der. Altså, han er pisselig glad. Flækker bare manden. Forholds og straffespark her. En gylden mulighed for at komme på 1-0 her mod Manchester City. Og lad os endelig, please, ikke spille den. Eden Hazard lå til bolden her. Og sparker den stensikkert ind. Så kender vi Hazard. Han er sikkerheden selv på den. Altså 11 meter plet. Og igen, rigtig, rigtig vigtig scoring, vi får set den her. Det er skidt. Det der, det er så skidt. Come on. Det er løgn, det der. Den går bare igen. Oh my fucking god. Endnu et fucking bullshit mål, der bliver scoret mod os. Det er simpelthen løgn, det der. Der er så mange ting, der går galt. Der er så mange ting, der går galt i det mål der. Først og fremmest, ja, gå lige væk med, jeg vil gerne se det mål der. Først og fremmest, jeg ved ikke, hvad Aspi laver. Jeg ved ikke, hvorfor han prøvede på sådan en mærkelig aflevering. Altså, jeg holdt bare kryds ind, fordi han skulle bare egentlig bare spille en hård aflevering op i fødderne på Sandro, i stedet for så laver han sådan, de prikker til bolden hurtigt. De får den ind foran Sané, rammer godt nok stolpen, og så igen en fuldstændig bullshit repost, der falder på fødderne af Aguero. Altså, come on, man. Ja, ved du hvad, det er stærkt spillet. Lige for fødderne, Higuain, come on, Higuain! Du rammer bare ikke stolpen på den der Higuain. Vi har den igen her. Nej, det er bare løgn. Kan vi please få den ind her? Ross Barkley med afslutningen. Hvordan scorer Higuain ikke på den der? Han er 1-1 med Ederson, og han på en eller anden mærkelig måde rammer han stolpen. Det er bare løgn. Så bliver der sat til halvdelen lige bagefter. Come on, man. For er det? Det er så fucking uretfærdigt, at den står edit her. Well, tid til en forandring, som jeg sagde, eller forandring, meget med dit ord at bruge om indskiftninger, som jeg sagde, vi kører så at spille Kurtz nu ud, fordi Emerson, han kan ikke mere. Han er færdig. Skifter Miranda ind i stedet for, jeg tror også, det er en ret god idé at gøre det sådan faktisk, og så kører vi altså måske en Scott i stedet for Barkley, fordi Barkley har ikke set for godt ud, og han er også ved at være rimelig træt. Så jeg ved godt, at det er lidt risky at køre med både Gilmore og Scott som de to midtbanespillere, men altså, hey, altså jeg stoler på dem. Indlægget, nej, hvordan står han så fri, Sané? Hvordan står han så fri? Come on, man. Lige præcis, ja. Ej, come on. Så kommer han bare udenom der. What? Sikke et skud udefra af Kevin De Bruyne. Kepa var fuldstændig sat der. Hold da op. Har lige sådan en 8 minutter tilbage i kampen her, og ja, vi skal lave en udskiftning. Der er ikke sådan nødvendigvis en eller anden udskiftning, der giver mere mening end den anden, men jeg tænker bare, at vi tager, ved du hvad, lad os tage Werner ind. Det kan vi måske lige få en sidste chance, det kan vi få brug for, at der bare lige er en angreb op foran, der bare lige kan sprint, mod bolden. Måske kan det være det, der skal til. Ja, lige præcis, det er derfor, vi skifter det ind, Werner. Come on, Werner. Masser af fart i fødderne. Ind mod målmanden. Sparker ud fra, Werner. Og den går bare så langt forbi. Hold nu kæft, mand. Hvor det er utroligt, hvor det er utroligt, vi ikke får med af den der. Ja, lige præcis. Werner, igen. Ind til Gilmore. Vi lader den køre igen. Come on. Hvad har vi her? Scott. Videre til Werner. Igen, Werner. Oh my god, det er bare løgn, det der. Ederson tager den, sparker den op, og der bliver fløjt af her. Come on, man. Ej, hvor er det fuldstændig langt ude, at vi ikke får 3 point med fra den her kamp her. City scorer på deres... Okay, de havde... Hvad havde de? En afslutning på overliggeren med De Bruyne, ellers så scorede de på deres eneste chance i kampen, som endda var
pisse bullshit mål. Ah, undskyld, jeg lyder lidt pissed, men hold nu op, hvor er det utroligt, at vi sætter en så vanvittig god performance ind mod et tophold som Manchester City. Og så er det det, der vi får ud af det. Det er, vi fortjener så meget bedre efter den her kamp her. Men okay, jeg kan ikke klare, et resultat mod City er stadig rigtig, rigtig godt. Det er stadig, altså det er bedst for os. Man kan sige, en uafgjort er stadig det klart det bedste resultat for os frem for City. De skulle have brugt en sejr her, men at vi stadig ikke kan få den sejr her, det pisser mig faktisk lidt af, fordi det fortjener vi virkelig. Well, vi fortsætter så her. Vi har en kamp her mod PAOK i Europa League på hjemmebane. Og som det ser ud lige nu, så er vi sådan set, hvor vi tænker set videre. Okay, det er irriterende at gå ind på det der. Lad være med det. Tak. Vi kan se her, at PAOK er klart sikret videre uden problemer endda. Vi står i en situation, hvor det er dem, vi skal møde. Så de har simpelthen ikke noget at spille for, men Sturm Graz kan godt nå at overhælde os, hvis vi taber, og de slår Excelsior, hvilket de med høj sandsynlighed gør. Fordi ja, Excelsior har ikke set for godt ud, og igen, de har heller ikke noget at spille for. Så jeg kommer til at stadig simulere kampen, og selvom jeg godt ved, det er lidt risky business, men jeg stoler på os, også fordi det er på hjemmebane, så må ikke, at vi kan tage den. Eller i hvert fald bare, kan vide, min uafgjort er nok. En uafgjort er måske nok, det har jeg ikke styr på, hvordan det lige fungerer. I hvert fald, vi kan se holdopstillingen, den er altså således her. Keeper på mål er spillet Quetta, Miranda, Christensen og Sandro i forsvaret. Vi har Kante, Shoshino, Loftus-Cheek på midtbanen, og så har vi altså Dembélé, Higuain og Hazard op foran. Så vi hopper altså ud i det her. Spillerne varmer op, og vi er altså officielt i gang her. Igen, okay, vi kommer foran 1-0 efter 5 minutter med Hazard. Let's go, solid start. Igen, jeg er ikke sikker på, hvordan det fungerer, men nu gør det rimeligt, altså om det er rigtigt for os for at gå videre, men okay, måske skal vi slet ikke tænke på det, fordi Alexander gør os til 2-0 efter 30 minutter. Rigtig, rigtig lækkert. Werner bliver skiftet ind i stedet for Higuain og Hazard gør det til 3-0. Emerson kommer ind i stedet for Miranda også. Hold da op, okay. Kante gør det til 4-0. What the hell? Taylor Crossdale kommer ind i stedet for Dembélé også. What? Okay, de brænder så godt nok lige straffet PAOK, men hold da op, okay. Så vi simulerer en kamp, og rent faktisk, så smadrer vi vores modstander, og vi bruger alle tre udskiftninger. Hold da op! Well, det er lækkert, så ikke en overbevisende måde at gå videre på her. Igen, Alexandro Kante med målene, og Hazard med hele to kasser. Det er rigtig, rigtig lækkert at se. Hey, det her det er positivt. Vi har fået en besked simpelthen fra administrationen i Chelsea, der siger, godt arbejde. Hej Krause, vi vil bare lige takke dig for at hjælpe os med at nå et af vores mål for eksponering af klubbens brand denne sæson. Vores mål var at tjene mindst 176 millioner pund på trøjesalg denne sæson, og vi kunne ikke have gjort det uden dig. Fortsæt god var arbejde. Venlig hilsen bestyrelsen. Det vil sige, at vi har faktisk allerede opfyldt et af kravene, vi er blevet sat, hvilket er super lækkert. Rigtig, rigtig fedt at se, at der bare er styr på det, så det skal vi ikke tænke på længere. Vi skal altså til den tredje og den sidste kamp i episoden her, som er på udebane mod Brighton. Brighton, der for some reason ligger nummer 4. How the fuck? Well, i hvert fald, altså, igen, jeg har absolut ingen idé om, hvordan det kan lade sig gøre, men altså, hey, derfor er det faktisk sådan en, man kan godt tillade sig at sige en topkamp et eller andet sted, fordi de er kun 7 point bag os på fjerdepladsen. Det er lidt random, men en ting, der er rigtig positivt, det er, at City har spillet endnu en kamp her. Før havde vi lige mange point, men de har spillet en kamp mere. Nu har vi lige mange point, at de har spillet to kampe mere. Det vil sige, at den kamp, de lige har spillet, har faktisk tabt. Det kan jeg se, der står jo i siden. City tabte 2 til Everton, hvilket vil sige, at hvis vi vinder den her kamp her, så kommer vi 3 point foran City. Og igen med faktisk en hel kamp i overskud, så det er virkelig, virkelig positivt. Derfor skal vi altså også bare have sat en holdopstilling med det samme. Og måden vi stiller op på bliver altså således her. Vi har Kepa på kassen, ingen tvivl der. Azpilicueta, Sandro ud på de to backs, og så har vi altså Christensen og Miranda inden foran. Så igen, vi er gået tilbage til det her med, at Azpilicueta selvfølgelig spiller højre back, og så har vi Miranda og AC inden foran, i stedet for at vi skal have Emerson til at spille højre back, om AC skal, eller hvad hedder det, Azpilicueta skal inden foran og alt muligt. Det var lidt voldsomt. Det er vi altså stoppet med igen heldigvis. Vi har Kante, CDM, Jorginho og Barkley for at starte igen den her kamp. Jeg føler stadig, jeg har lidt at byde på Barkley. Jeg vil rigtig gerne se, hvad han kan give os i den kamp her i hvert fald. Sancho igen, jeg kan have langt bedre lige at spille med Sancho end Dembélé. Jeg føler, at Dembélé har været et kæmpe flop. Altså han har været pisse elendig de gange, vi har brugt ham faktisk. Sancho har virkelig, virkelig gjort det godt, så det er virkelig, virkelig positivt. Werner får til at få chancen igen fra start i stedet for Higuain, som ellers spillede en rigtig god kamp mod City. Og selvom han skulle have scoret, sådan er det. Hazard selvfølgelig, altså my man, han starter jo hver eneste kamp. Så ja, lad os bare komme direkte i gang med kampen. Ja, det går godt ud her i den Hazard. Kommer altså ind her, dribler ind i banen her i den Hazard. Det er faktisk lækkert lavet Hazard. Afslutningen, og det er godt taget af keeperen. Tæt på, vi scorer allerede efter 3 minutter spil. Det er lækkert. Rigtig,
rigtig godt spillet her. Aspilicueta har egentlig masser af plads. Og der må vel være straffe? Ja tak, det er der også. Skulle lige til at sige, at jeg synes godt, han kan tøde lidt dommeren. Der er gul kort foran os, og køn, hvad er du der? Igen, vi bliver bare nedlagt ind i feltet hele tiden. Får kun gul kort, de slipper åbenbart afsted med det. Fair nok. I hvert fald, der er ikke noget, der kan diskuteres her i hvert fald. Aspilicueta, det er faktisk rigtig godt træk, han tager. Sætter Bernardo fuldstændig af. Fuldstændig latterligt, han vælger at gå ind i den tackling der. Altså, ja, hvis jeg havde været træner for Brighton, så var jeg blevet rigtig pissed over, han lavede sådan en der. I hvert fald, her start, han var sikkerheden selv mod Manchester City. Kan han gøre det samme her mod Brighton? Løber til bolden og... Okay, det skal så siges, at jeg pegede analogpinden helt over mod venstre. Og så sætter han den sådan lidt til siden i midten. Altså, hvis man havde taget den der, så var jeg blevet rigtig pissed over, at den ikke gik ind. Men okay, det gjorde den så heldigvis. Så I'll take it. Ja, lækkert. Rigtig lækkert spillet frem til Timo Werner her. Lad os bare prøve afslutningen, Timo Werner. Okay, det var rigtig, rigtig elendigt sparket. Og der bliver flyttet til halvleg her. 1-0 til os. Ja, det er ikke lige frem fordi det er den mest chancerige kamp, men altså, når der egentlig er noget, så er det selvfølgelig os, der presser på. Så om vi skal lave nogle udskiftninger, ved du hvad, det ved jeg sgu egentlig ikke helt. Jeg føler måske, det ville give god mening at igen sørge for at spare sådan nogle af de spillere, der sådan er lige på kanten til at være rimelig trætte. Så hvis vi nu bare tager en Loftus-Cheek ind i stedet for Barkley, det burde være sådan et rimelig sikkert valg. Jeg har sparket til Brighton her, det kan rigtig godt blive farligt, specielt nogle af de spillere, de har inde foran, og det ser vi altså også der, men puh, jeg er også godt kommet op og kippe. Ah, det er godt spillet. Isquero, please. En takling af Aspilicueta der, mand. Well, 70 minutter spillet her, og jeg tænker bare, at vi får brugt de to sidste udskiftninger, vi har med det samme. Kan lige så godt få det gjort. For mig giver det rigtig god mening, at vi laver den klassiske... Jeg ved godt, jeg sagde, nu er vi done med det. Det var jo så ikke helt alligevel. Vi sætter altså Emerson ind i stedet for Aspilicueta. Så skal vi måske have en Gilmore ind i stedet for en Jorginho. Det er stærkt. Ja, lige præcis. Eden Hazard her. Tager den stille og roligt ned i en Hazard. Sikke et kongemål. Vi scorer til 2-0 her. Super, super vigtigt, at vi får det mål her for at lukke kampen. Det er faktisk utrolig vigtigt, fordi jeg synes, Brighton godt nok begyndte at presse på. Det her, det er bare så lækkert spillet. Altså, Jadon Sancho igen med assistet her. Fuldstændig fantastisk taget ned af Hazard. Og afslutningen, den fejler jo bare ingenting. Og det står altså 2-0 til os. Gilmore her, hvorfor ikke? Oh. Måske var det derfor, vi ikke skulle have prøvet. Oh well, der bliver efter det her 2-0, vinder vi altså mod Brighton. Faktisk rigtig, rigtig vigtigt resultat. Jeg vil faktisk sige, jeg føler, altså vi sad rigtig godt på den i første halvleg, men godt nok i anden halvleg, der synes jeg virkelig, sådan, det er ikke fordi Brighton kreerede chancer, de havde ikke rigtig noget at byde på, men de spillede den bare godt rundt. Det var svært for os at komme igennem, og jeg føler virkelig, at nogle gange var det faktisk ved at blive farligt, fordi jeg synes, de pressede os godt i bunden lige pludselig. Well, yeah, I'll take it. Oh well, vi kan se næste kamp, som vi så ikke skal spille den her episode her, men som vi skal spille i næste episode. Det er altså mod Wolves her på udebane. Ikke nødvendigvis en mega nem kamp, men altså, hey, det ser vi på til den tid. I hvert fald for nu, så er der ikke mere at komme efter i den her episode her. Igen, jeg vil bare gerne sige tusind mange gange tak til den fortsatte support på serien her. Igen, altså, hvis det ikke var fordi, at I virkelig bare kom og så videoerne, likede, skrev alle de der positive kommentarer, virkelig, så ville jeg slet ikke have gjort så meget ud af serien. Jeg ville nok ikke engang have fortsat serien, hvis det ikke var fordi, den fik så vanvittig god respons. Så virkelig, tusind tak for det. Endnu en gang, hvis I har nyt videoen, så glem endelig ikke at gå ned og smid et like på videoen. Subscribe, se mere. Og vi ses.